Hvad så der? I dag? Ja, jeg er måske lidt høj. Nå, okay. Ja, I kan se, i dag der skal vi simpelthen spille noget PvP. Vi skal spille noget PvP nu. Det er lige hvad vi skal. Jeg har prøvet at optage den her en gang, men så havde jeg glemt at optage lyden. Det var lidt irriterende, men altså, ja. Jeg har fået nyt skin her, det er at ikke jeg vil måske bruge, men det er fordi, i hvert fald når vi spiller Minecraft, så nok det her jeg kommer til at bruge, men det er måske også det jeg vil bruge ofte. Fordi at det, jeg har jo egentlig taget Emil Trier skin, på grund af for det første at vinde på Minecraft, det er der server, ikke? Ja. Men noget andet er, at bare som ikke er med i dag, men så har jeg jo så, det var ikke engang, så har jeg taget en t-shirt, lavet den blå, og så har jeg gjort det der med, og sådan med en hat og sådan noget, ikke? Men altså stadigvæk. Jeg synes det er okay. Men altså vi skal simpelthen bare i gang, synes jeg faktisk. Så jeg vil klippe indtil at vi kommer i gang med PvP. Hej hej. Så er vi klar! Så er vi klar! Oh shit. Okay. Så er vi klar med det. Jeg ringer. Bertram han er faktisk online lige nu. Så jeg tænker da at vi skal spille med ham i næste. Oh shit, this put yeah, come a fight. Easy peasy. Oops. Kom nu vær med at løbe, mand. Nu vær med at løbe, mand. Ja, easy win, man. Easy win. Hvad? Nu ringer jeg lige til Bertram, okay? Og så spiller vi lige en sidste omgang med ham, okay? Så vi ses. Ha, hej. Hvad så? Så er vi tilbage. Sorry, I lige skulle se den der Skype. Men Bertram, han det kommer ikke lige få det til at fungere, det med at spille sammen. Og det er vi meget ked af. Men så kommer der måske 2 videoer i dag. Han er god, han er virkelig god, han er virkelig god. Det er godt der. Så... Nej. Undskyld, jeg kommer til så meget. Jeg koncentrerer mig virkelig meget. Sorry.
Nå, vi ses. Ja, lad os lige se. Tak fordi I så med. Håber I kan lide den her video. Like og subscribe, hvis I har lyst selvfølgelig. Det skal jeg ikke tynge til. Så vil jeg bare sige hej hej. Vi ses. Husk at se med i næste video.